Gurlis Halloween og Stop Motion Studio Film. Hej mor, hej far, jeg går ud og rasler. Hvor tror du lige du skal hen? Du skal passe Gustav. Mig og mor, vi skal se en horror movie film marathon, så du bliver lige nødt til at passe ham. Og husk nu, ikke noget med at gå ud og rasle. Han kommer til at tisse i bukserne, hvis han ser noget uhyggeligt. Og så. Prøv at se det her, Gustav. Yeah. Det er dit Halloween-kostyme. Hvorfor skal jeg have et kæmpe stort lagen som Halloween-kostyme? Jamen det er fordi, du skal være spøgelse. Kan jeg så ikke få nogle øjenhuller? Nej, fordi du må ikke se noget hyggeligt, så kommer du til at tisse i bukserne, som du altid gør. Ej, Gurli, vær nu sød. Kom så. Ikke tid til at snakke. Hey, Gurli, hvad sker der, hvis mor og far opdager, at vi er væk? Det gør de ikke. De er i gang med et 6-7 timers filmmarathon. De opdager ikke noget. Hvad hvis det der 6-7 timers filmmarathon når at slutte? Det gør det ikke, Gustav. De vil for intet i verden rejse op fra sofaen. Selv ikke hvis der var ild i huset. Hej Gurli. Ja, vil du med os? Ja. Jeg er klædt ud som en alien, og Gustav er klædt ud som et spøgelse. Nå. Jeg er klædt ud som en blodlæge, og Sara er klædt ud som en enhjørning-prinsesse ting. Og når jeg og Pedro, han er klædt ud som en dansk bog. Nå. Hvad for et sted skal vi starte med at plyndre for slik? Rasle. Ej. Vi skal over til Horrorland, det nye Halloween-kostymefest ting. Nå. Er det sjovt? Jeg aner det ikke. Jeg har aldrig været der. Det er nyt i byen. Og så. Stop lige. I er vist under 16 år. Man må ikke være under 16 år og gå herind. Det er alt for uhyggeligt for små børn som jeg. Prøv at se. Mindst 16 år. Men herre, vi er 16 år. Vi er bare dvæve. Nå, okay. Bare gå ind. Hold da op, det er mørkt herinde. Gurli, Freja er væk. Ja. Gid, jeg havde Gustav. Gustav er også væk. Nej. Hvad skal vi gøre, Gurli? Kom så, vi finder udgangen. Så det kan godt være, at Gustav og Freja bare venter på os derude. Kom så, venner. Gurli, når vi kommer til udgangen, kan vi så godt gå hjem til mig? Jeg tror, jeg skal have nogle nye bukser på. Hvor er alle henne? Mange skrig og råb senere. Er det okay, hvis vi bare går over og rasler næste år? Ja, det har vi det helt fint med. Ja, ja. Okay, godt. Jeg tror lige, vi skal gå hjem til hinanden, så vi lige kan få skiftet bukser. Gurlis Halloween.